Er der nogen, der gerne vil sige noget? Hej. Hej. Og så tager vi en intro. Intro! Oh my god! Velkommen tilbage efter introen. Og Siges filmer os. Ja. Og det gør os. Skal fandme allerede tilbage igen, altså. Okay, jeg kører ikke med så høj FPS. 30, og den står fast. Og den står fast, hvor den er. Jeg er altså ligeglad med grafikken, så jeg skruer bare sådan ned. Jeg vil gerne være på de 60 fps. Jeg elsker at være på 60 fps. Sådan! Du elsker det bare, Kasper. Og Sebastian, der. Ja. Silas og mig. Sebastian er i top, Silas er på vej bund, og ja. Og du bliver skudt på, Kasper. Du bliver skudt på. Jeg ved, det er godt. Rigtig kraftigt, faktisk. Jeg er næsten fuld i år allerede igen, Silas. Jeg er ligeglad. Jeg kan lide det. Jeg er ligeglad. Du kan lide det, Kasper. Der ved du det. Oh my god, mand. De er allerede i gang med at nakke tårn hernede, mand. Jeg ved, hvem der De får søger fest. Silas zona. Jamen, jeg mister mega meget liv af hende, mand. Så må du lige forbedre dine skills, synes jeg lige, guys. Når hun fyrer sit Q af på mig, mand, så mister jeg sådan bare sådan 60 liv. Ja, okay, 60. Jeg dør. Skal du se, hvor meget jeg er skadet? Ja, nu værre. Ja. Ej, nej. Jeg skal da være med at kigge på alle jer, mand. Lad være, mand. Ja, det var nok en god idé. Så dør jeg, din bitch, mand. Hvad skader I skader? Jeg skal lige sige, jeg kan bare ikke koncentrere mig lige nu. Jeg skyder 77. Wow, jeg skader meget. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, man. Shit. Jeg skader ikke så meget til at starte med. Gør jeg kraftigt med mig. Det var dejligt. Jeg har næsten smadret et tårn. Bruger du runer eller sådan noget? Ja. Har der nogle par stykker? Bare en lille smule. Ikke så meget. Runder for evigt. Har du runer, Kasper? Nej. Okay. Jeg er ikke så styr på alt det der runepis. Det behøver man heller ikke, før man er kommet i level 20. Hvad? Man behøver heller ikke runer, før man er kommet i level 20. Om det er omkring. Level 20. Jeg er level 30. Oh my god, nu dør jeg. Nej, du må ikke give dem first blood. Nej, slap nu af. Jeg dør ikke. Du har næsten fuld liv, mand. Oh my god, dø Sona. Okay, vi koncentrerer med os selv. Vi skal ikke koncentrere med alle andre. Ellers taber vi. Dø. Det er lidt svært at tabe mod bots. Du skrider. Fede ko. Ja. Okay, det går næst. My god, altså. Jeg kræfter mig kun 290 liv tilbage, altså. Lad være, og recall zone. Godt. Shit! Så må du recall, lille zone. Nej. Kasper, lad være med at få give dem first blood. Pis, kan hun ikke bare lige tage tilbage, mand? Du, bare tage tilbage. Du må ikke give dem first blood, det skal vi have. Jamen, hvad med... Bare recall. Bare recall. Vent lige, de 2 sekunder. My god. Hun tager tilbage nu. Sådan der. Så skal du bare have noget liv, Kasper. Jeg har liv. Det er fedt. Godt. Yes. Nu må jeg godt dø. Ej. Nu må jeg godt dø for hårdt sådan 10 gange. Præcis 10 gange. Nej. Sidst, lige for lidt siden, der døde jeg sgu da slet ikke overhovedet, mand. Nej, men det gjorde jeg heller ikke.
my god. Lorte minions, mand. Og lad det være og skyde på mig hele tiden, altså. Ej, så... What? What? Ah. Bare det ikke var first blood. Ej, nej. Det kunne have været mig, der havde lavet det der. Så kommer han ned og hjælper jer stadig, ikke? Gå nu væk, Zona. Skal bare passe på, når hun healer, ikke? Ja. Hvorfor? Får hun liv? Jeg kører bare det hele på ladet. Så får jeg i hvert fald ikke... så får jeg ikke nogen... Klam lag spike nogle gange. Lag spike. Det kan jeg godt få. Nu dør du, lortetårn. Nogle ordentligt look, ulækre lag spike kan jeg godt få. Fuck! Jeg har lavet i gang. Fuck, jeg sveder. Fy for helvede. Hvorfor det er ulækkert? Du sveder. Ja, hvad så? Nej, jeg gider ikke record. Jeg sved ulækkert. Nej, det er ikke ulækkert. Nå, det synes jeg ellers. Nej. Det seriøst. Hjælp mig! Nu har du at løbe. Jeg kommer. I'm running. I'm coming. Jo, jeg smadrer hende, når hun kommer herover. Du må gerne lige nakke hende for mig, ikke? Jo, hvis jeg tror, hende der Miss Fortune kommer herned. Jeg synes, jeg så hende gå. Jo, hun kommer der. Det var lidt dumt, det der. Bam! Og snavset væk. Den grad. Ja. Se, mand. De kan intet. Og så skal jeg lige se, om jeg kan få Zona også. Det kunne være så dejligt, mand. Det kunne være så dejligt. Jeg vil have en. Jeg har ikke fået noget kedelig nu, mand. Ja, du får en næste gang. Ja, jeg skulle heller ikke få kills. Bam! Bam. Og snavset væk. I den grad. Nu har jeg så heller ikke noget mana, så nu tror jeg lige, at jeg tager tilbage. Du har ingenting. Du er fuldstændig udtømt for mana. Hvad er du i gang med at købe, Silas? 2 ting. Okay. Det er bare bruge det ene. Det er bare døjeligt. Hvorfor starter hun med at købe 2 ting? Hvorfor bare ikke en ting ad gangen, synes? Fordi det fik jeg lyst til. Så var der også bare en sjov tank. Det synes jeg faktisk også selv. Synes jeg med, at det var en sjov tanke, mand. Så dør da. Ej så. Lille pige. Hej Zona. Det var lige dig, jeg ønskede mig. Der røg mange minions der, mand. Wow. Hvorfor skal du være hernede? Lille Fortune. Fortune. Fuck. Jeg hader nogle gange det der. Gå nu væk. Ned til tårn. Så nu har jeg blå. Buff. Kan du ikke bare gå væk, missus, mand? Missus. Kan du ikke bare gå væk? De samarbejder mega meget, de to, mand. Jeg kan også bare komme. Så. Ja, det kan du også. Ja, det går okay her. Nu kommer der 2 ned til mig. Så jeg tror, du skal løbe, Kasper. Hvis du ikke, når du har lidt liv. Nu kommer de! Nu kommer de op til dig. Ja, så kommer hun der. Ja, så kommer de begge to, mand. Jeg spørger bare, hvor fanden er den tredje bot, sådan? Han er bare væk. Nej, du med. Jeg vil have det kill. Ja, okay. Jeg skadede over 300 der, mand. Allerede 300, hvad fanden er det, du køber? Bare
sådan... Åh, løb! Run! Ud af det der. Fail ulti han lavede der, mand. Seriøst? Jeg vil lige have alle minions. Ja, jeg tager ikke nogen. Jeg skal bare lige have ham til at løbe efter mig. Kom så. Kom her. Jeg får ham herovre. Nu! Kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Du skulle have brugt et knight på ham. Jamen, jeg havde det ikke. Okay. Nu skal det tårn dø. Det er jeg sgu ligeglad med. Så gå der væk. Gå nu væk. Skade nu lidt hurtigere. Skal du have zone? Jeg vil gerne. Jeg kan lige prøve. Dø. Ja, tak. Hvis hun lige kom igen. Shit. Skal lige noget rødt buff. Ja, nu kom Sona ned til mig. Yay. Så var hende der den anden, hun gider at gå væk. Så vil jeg blive rigtig glad. Hey. Der er også nogle små dimser her. Sådan. Kom og Miss Baloo. Kom nu. Nej, kom nu. Nej. Pis. Jeg kunne noget ikke at få. Kom her. Sådan. Okay. Pis. Nu kom væk. Kom. Så kommer ham der, man. Hvad tror han laver? Pis. Kom her. Kom nu. Ja, bare. Altså. Nej, hvad? Unstoppable. Det er på grund af mit passiv. Det der er skade over tid. Ja, det er derfor jeg sagde, at du skulle gå angribe ham. Jamen, jeg havde forgiftet. Ja, Ignite. Ja. Men det var ikke med vilje, jeg skulle gå efter der. På grund af mit passiv, det skade over tid. Det var... Fuck. Kom nu med mit ult, for helvede. Jeg tror, jeg kan nå at tage et tårn her. Kom så. Sådan. Kom nu. Kom, nej, pis, jeg kunne næsten have fået Sona igen, mand. Lad nu være du med Sona. Recaller det svin. Jeg bliver lidt aggressiv, når jeg spiller LOL. Ja. Jamen, nu har jeg prøvet at kunne få Sona i sådan 3 gange eller sådan noget. Og jeg har ikke fået en endnu. Nej, lad nu være, mand. Nu kommer hende der sådan fed fagels. Kasper, du er meget stille nu. Jeg koncentrerer mig. Okay. Men ja, det bliver måske en kedelig episode, men... Nej, jeg dør! Hjælp mig! Der skal du være klar til at tage ham. Pis! Nu får jeg ham sikkert. Nej, det når det ikke. Lort. Derfor du skal altid lige tage det sidste slag så. Wow, nu kommer der lige 2. Pis! Og jeg tager tårnet i hvert fald. Jeg ved ikke, skal jeg prøve at tage dem? Jeg prøver at tage dem. Prøv. Ja, det var godt. Fik double kill. Hvis ham der lige fucker af. Double. Double. Højst lige level 13. Okay, jeg tager bare der igen.
Nu kommer plastik ned til jer. Til os, ellers. Ja, os. Kom og hjælpe dig. Der var 2. Hallo. Kunne du ikke have sagt, inden han kørte? Nu ser jeg jo spiller. Væk. Jeg skal hjem til min far. Hvad skete der, Sepp? Jeg skal bare ud til min far. Logger nu. Ja. Vi kan ses. Ja, hej. Anden gang jeg dør nu, mand. De er i seriøst 3, jeg kan ikke gøre en skid. Ej. Ind i en busk, ind i en busk, ind i en busk, ind i en busk, ind i en busk. Jeg reddede det. Your turret has been destroyed. Selv. Sådan der, køb. Selv. Sådan. Og så hedder det The Black Cleaver. Jeg tager lige ham der på. Og det kan jeg i hvert fald godt nu. Gør du bare. Så. Jeg beskytter bare tårn. Ej, hvor klar, mand. Bruger en lifestyle. Nej. Nå, du fik dig. Han fik dig til at brænde, eller hvad? Så gå da væk! Så gå da væk, lorte minions, mand. Nej. Hvad laver du? Nej. Hvad er det kill? Okay, du kom helt ind i deres spawn og kom forbi tårnene uden at dø. Skal du ikke recall eller sådan noget? Jeg er nødt til lige nok de her minions først. Du har ikke særlig meget liv. Få kigge på min udsættelse. Ja, okay, du recaller. Ja, det er også meget liv. Altså. Men jeg kører op i min bot nu. Okay, det var ok fedt lavet det, jeg gør. Jeg kører op i bot nu og... Måske ikke for tårn. Og Miss Fortune. Og Ash. Og... Nu kommer de begge... Nu kommer de alle tre fandme ned til mig, mand. Fandme ned til mig. Jeg går i midt. Jeg er i midt. Jeg ved ikke om de kommer i midt også. Og det gjorde de ikke. De fortsætter i... De gjorde... Nej, S og Stig Tingling går forbi midt. Og så jeg skal i hvert fald bare lige ind og nå at indkøbe det her for hårdt. Kom nu! Pis! Jeg dør ikke. Bullshit, man. Jeg nåede næsten at få hende der Miss Fortune, mand. Yes. Kom nu her, mand. Lille Philly hejs, mand. Jeg kommer op i midt.
Super mens i midt, mand. Fuck, der er mange. Jeg kommer også nu. Jeg skal bare lige have mit ult. Your turret has been destroyed. Ja. Der kommer nogen. Hvad er det, jeg skal? Ikke noget. Er du klar til at bare jumpe i dem? Ja, 3, men jeg har også 2, mit ult. 1. Så skal du ikke stoppe. Jeg tager... What? Fuck, jeg tror du hoppede med mig, mand. Jeg troede, jeg fik ham deres freakstick ting. Jamen, når jeg siger, at du skal hoppe i dem, så hopper du fandme også i dem, så for at stå der klog, mand. Så, du tager der. Og jeg tager der. Ikke også? Ja. Du tager top, jeg tager på. Jeg kan høre hende der, hvis Fortune skyder. Men Hun er i midt, så det kan du ikke. jo, for jeg døde i midt. Så det kunne jeg godt. Kom nu. Okay, vi har filmet 24 minutter, så det bliver lidt langt at rendere, men skide værd med det. Hvor lang tid tager det lige for dig at redigere? Altså, det tog en avis, tog for mig. Ja, det tager ikke så lang tid at redigere. Et kvarter, for 20 minutter. Redigere. Så. Men for mig tager det nok sådan en time eller sådan noget. 3 timer, 4 timer. Nej, en time. Det tager sgu da længere tid for dig. Nej, det tager At man. rendere, Silas. Det tager mig en time, og når jeg uploader, så tager det mega lang tid. Fordi at redigere, det kræver ligesom ikke internet. Så kom der, din lille fucking bitch. Så kom der. Kom nu. Yes, man. Så dø da. Så døde der lige en til. Godt. Mange tårne er der så tilbage udenfor. Der er ikke flere. Jo, der er heroppe, men det nakker vi lige. Videre. Ja. Nu skal jeg bare have mit ult, mand. Kom nu. Giv mig nu mit ult, for helvede. Hvad skal du? 212. Jeg skal lige 12 mere end dig. Eller, Fuck, nu kommer de alle sammen op til mig, mand. Fuck it. Og jeg har ikke en skid til at slå igen med. Nu har jeg. Luksus. Hjælp. Jeg kan ikke gøre en skid. Jeg skal bare væk nu. Jeg skal bare væk, og jeg kan ikke gøre en skid. Nej. Pis. Det er virkelig dårligt, ikke også? Når man dør, så mister man attack damage. Har du lagt mærke til det, Kasper? Nej. Fordi når man dør, så mister man attack damage.
Pisse irriterende, mand. Har se. Ja. Krydser. Fuck, det var heldigt det der. Er det måske ikke en idé at recall? Nej, på grund af, at jeg går ned og nakke nogle minions, så bruger jeg mit Q. Okay, der er ikke rigtig noget vi kan gøre, så vi går bare i midt. Ja. Jeg kan bare lige bruge mit Q. Kuglepind. Q. Haha. Q. Hvor mange minions har du lige Sådan. Jeg har dræbt 149. Hvordan kan du slå så mange ihjel, mand? Ret man kun slå 56, mand. Og hvem skal vi tage og nakke ult på? Pis, jeg spildte mit ult på det der fail. Giga fail, mand. Lort. Giga fail det der, mand. Giga fail, mand. Hvor er det vi får super minions indenfra? Op, top. Top, midt. Og bot. Top, midt og bot. Så hjælp. Jeg kan ikke gøre en skid. Det skulle også stå, du hopper ind, når jamen, det var ham der freakstick, der stunnede mig, og så tog en Miss Forte og nakkede mig. Nå. Jeg prøver at se, hvad for nogle boots. Nej, jeg tror bare, jeg køber blot. Nej, du skal have boots of swiftness. Det giver dig mega. Det er ikke grund til. Det giver dig mega god movement speed. Så der er ikke grund til. Jeg har fandme ikke engang købt boots endnu, mand. Du har købt blot first, og kan du ikke lige sende den til mig? Det er den, jeg skal have. Jeg mangler lige 1000. Skal lige have nogle boots. Hvor mange har jeg dræbt? 4 to gange, mand. Boots. Så er der boots og swiftness, mand. Og så black clear, der. Så skal bare 1100 og 88. Så yes, vi vinder, mand. Kan du ikke lige holde dem lidt tilbage? Jeg vil gerne lige nå at være med. Ej, lortetår. Der kommer nu. Jeg vil være med! Ha! Hvad se? Tak fordi I så med. Subscribe, det er så ikke sådan en kommentar for hvad Benji bare er med. Ja, alt det Kasper sagde, det gider jeg fandme ikke at sige. Bare lyt til den. Vi ses!